Aquí está el capitán con vacaciones SWAT número 19. Nogle gange så handler det måske også bare om at overskride nogle grænser. Jeg er faktisk lige kommet til en park, hvor der er træningsudstyr. Så hvorfor ikke lave en fair what her? Der er pull-ups, der er chest press, der er dips. Jeg tror vi holder os til det. 3 runder med 10 pull-up, 10 chest press, 10 dips. Det var første runde. Jeg tager 2 mere. Vi ses.